Goddag. Her er Esbjerg 80'er Rock Festival nyhederne. Billetsalget går strygende til årets festival den 16. juni med Nena, Alphaville 1-2, Jimmy Somerville, Belinda Carlisle, Tepau, Midtjord og Rock Casino. Specielt noterer arrangørerne sig, at der er stor interesse fra udlandet. Vi har mødt en ægte fan på gaden, som er rejst meget langt for at få billetter. Aber ja, ich bin den ganzen Tag gefahren von Klobrille vorbei in die Hamburg, vorbei und die Flensburg bis zum Esbjerg Touristbüro, zum Karten zu kaufen zum diesen Esbjerg 80er Jahre Festival. Ja, und dann sagt die Frau, dass man den Karten auf dem Internet gekauft konnte. Was meinen Sie so? Das ist ja fantastisch, was man kann um Tagen. Ja, natürlich kenne ich ja Nena, ja persönlich. Ja, mein Onkel war Postbote bei Nenas Großmutters Halbschwesters Nachbarn, ja. Nicht? Ja, det har altså vakt stor interesse i udlandet. Hvorfor? Ja, vi har spurgt den anerkendte tyske festivalspecialist Dr. Ferdinand Rote-Grütze Oetker om, hvorfor så mange tyskere vælger at komme til Danmark den 16. juni. Og Dr. Oetker, hvorfor kommer netop tyskerne til Esbjerg den 16. juni? Ja, guten Tag. Ja, warum die Deutschen nach Esbjerg kommen? Ja. Nena natürlich. Nena natürlich, ja. Men hvad med alle de andre navne? Jo, die anderen Namen, jo. Rock Casino, jo. Ja, tak til Dr. Oetker. Esbjerg 80'er Rock Festival er jo andet end god originalmusik fra 80'erne. Også maden er blevet et tema, og igen i år gentages succesen, som sidste år blev forestået forrige år, forud for en diskussion næste år, nemlig landgangsbrødene. Der serveres jo både landgangsbrød, boller i karry og skipper lapskaus. Vores udsendte har besøgt en af leverandørerne. Ja, dag, og velkommen i mit stald. Jeg skal jo blandt andet levere lidt til råvarer til grydet ude i festival. Blandt andet til landgangsbrød og til boller i karry, og også til skipper lapskaus og landgangsbrød og boller i karry. Herover har vi for eksempel Maren. Maren, hun ender jo en landgangsbrød sammen med sure agurk og sammen med sky. Ligesom dyrlægens natmad. Og Maren, hun glæder sig, kan du se. Hun lover med herl. Herover der har vi jo Clotilde. Clotilde, hun bliver til en god gang karry i boller, eller boller i karry, og hvad du vil sige. Det er derfor, vi spiller indisk musik for hende dag lang. Det her, det er så Nora. Nora, hun ender jo sit dag i en stor gang skipper lapskaus, så hun glæder sig meget til det der. Jeg går, Nora. Og Fjolmer, hvad glæder du dig selv mest til? Jeg glæder mig jo mest til ham der, Nena, når han synger den der. Det var jo Capri. Det var skide godt, Fjolmer, ja. Ja, og Fjolmer Møding Bygballe gør i øvrigt opmærksom på, at den helstegte pattegris, som serveres i VIP-teltet, også kommer fra en af hans køer, nemlig Jersikon Yrsa. Og så til de korte telegrammer. På Christiansborg er der begejstring over årets festival. Vi stiller straks om til vores politiske kommentator, Leif Wivelvind. Lige bag mig, her bag denne dør i Statsministeriet, hvor jeg befinder mig i øjeblikket, har statsministeren netop indkaldt til et meget vigtigt møde. Statsministeren har inviteret både indrigsministeren, udenrigsministeren og selvfølgelig førende personer inden for oppositionen. Der er her i Statsministeriet en udelt glæde i disse dage, efter at statsministeren har fået at vide, at der stadigvæk findes billetter til dette års Esbjerg Rock Festival. Jeg talte kort før dette meget vigtige møde bag døren her med statsminister, og han sagde til mig, jeg glæder mig meget. Leif Wivelvind, Statsministeriet, Christiansborg, Østdanmark her i København, tilbage til studiet. Ja, tak til Leif Wivelvind. Der er altså stadig billetter at få til 375 kroner stykket, og de kan købes på Billetnet og på Esbjerg Turistbüro. Og nu til vejret.
Det var vejrudsigten. Ja, tak til Celsius lavtryk og til vejret. Det ser ud til en rigtig god dag den 16. juni i Vognspilparken. Det var Esbjerg 80 Rock Festival nyhederne. Tak for jer. Nej, ærligt talt. Nu må det være slut med det pjat. Ja, det synes jeg også. Lad os nu få gang i den fest. Vi skal mødes